igennem her. Så er der pølser. Hej, skål. Lisa. Ja. Hvornår fandt du lige ud af, at du var lesbisk? Jeg var næsten 20. Men Lisa, hvordan ved man overhovedet, at man er lesbisk? Jeg tror bare altid, jeg har... Har du aldrig nogensinde været i seng med en mand? Er det ikke mærkeligt, eller... det kunne jeg simpelthen ikke undvære. Undskyld, jeg spørger, men hvordan gør man egentlig? Altså, hvordan gør I? Altså, I kan jo ikke sådan knalde rigtigt, vel? Eller? Er der så en af, der er manden, eller...? Nu er det ikke sådan, det fungerer, vel? Det er jo... Nå, nej, men man kan jo også få en masse forskellige dildoer og sådan noget. Ja, præcis. Altså, du har jo et barn, så I må vel have bollet, eller... Eller har du fået sprøjtet noget? Sæd op. Lisa, vi er bare nysgerrige, ikke? Skål. Hvad så? Er du egentlig sikker på, at du er lesbisk? Mener du? Jeg synes bare, du er ret lækker. Er du sikker? På hvad? Får du ikke bare sige, at du er en rigtig mand? Ej, prøv at høre. Du må godt tage en veninde med. Tak for tilbud. Jeg tror lige, jeg går i baren. Der var du. Ej, du skal hjælpe mig. Kæft, en idiot, mand. Tobias tror, at jeg har flyttet med Anton. Men det har jeg ikke. Ej, men du kunne da lov til at kramme det, man er på hold med, når man får point, altså. Ja, ja. Ej, kæft, han er helt oppe at køre. Og han vil slås, og det er... Ej, hey, kom her. Du skal ikke græde. Kom. Ej, du er bare så sød. Altså, det må være så meget nemmere at være lesbisk, så slipper man for alle de totalt latterlige mænd. Skål. Du forstår os altid. Ved du hvad? Jeg har faktisk tænkt på, at jeg ville sige, at hvis det var, at jeg som piger, ikke? Så ville jeg være kærester med dig. Ej, du er så skød. Ej, og jeg ved ikke, hvordan jeg... Jeg synes, det er bare en måde.